Ja, vi befinder os i Egedalsmosen sammen med Johan Kjær Prehn, og han har for ganske nylig gjort nogle interessante fund, blandt andet her i mosen. Er det noget, du vil fortælle lidt om, de iagttagelser? Ja, den 17. juli, der er jeg herude på en lille edderkoppetur for at finde, ikke for at finde, men så finder jeg Evarka letabunda, som ikke er set i Danmark før. En lille springedderkop, og det var en stor overraskelse, og det blev jeg meget glad for. Og en uge efter, den 24. juli, der er jeg herude igen, for at se, hvad der ellers skulle dukke op. Også bare lige for at få et gensyn med min springedderkop. Og så finder jeg Talavera parvistyla, som er endnu en ny art på landet, hvilket var højst overraskende. Og det havde jeg overhovedet ikke regnet med min fantasi, at jeg skulle få 2 nye arter på landet på en uge på det samme sted. Tilstedeværelsen af de her edderkopper, Evarka letabunda og Talavera parvistyla, som vi alle sammen skal til at lære at udtale fra nu af, betyder det, at diversiteten her i mosen er blevet forøget? Det er jo i høj grad et tegn på, at der er en meget spændende diversitet herude i i hvert fald en meget spændende edderkoppefauna. Og det er jo nok som følge af rimelig, at mosen har set ud, som den nu gør, i rimelig lang tid, med et gammelt lyng og interessant vegetation. Ja, og øvrige konklusioner, som vi kan drage ud fra de her fund, altså udover at vi må konstatere, at diversiteten langsomt er blevet forøget, er der også nogle andre forhold, du vil trække frem? Ja, man kan sige, at det viser jo, at det har været, det har været rimelig sådan beskyttet og uforstyrret længe. Og de her arter, de har jo nok altid i gåseøjne været her. Det er jo ikke nogen, der bare lige er blæst til, fordi hvor skulle de lige komme fra? Så det er formentlig nogen, der har været overset. Og det giver også god mening, eftersom de er rimelig små, og der ikke er specielt mange arachnologer i Danmark. Så vi kan jo ikke dække hver kvadratmeter. Nej. Så små, så vi almindelige mennesker måske aldrig har lagt mærke til dem. Nej. Men er det noget, hvor du i øvrigt vil synes, at det jo ikke kun fagfolk, der skal få en stor oplevelse ud af at finde sådan nogle ting, men også vi almindelige brugere af området skulle være interesserede i at støtte de her iagttagelser? Ja, men helt sikkert, der mangler observatører på disse arter. Og det er noget, som jeg helt sikkert synes, man skal. Hvis man har lyst til det som lægmand, har lyst til at gå ud og registrere, hvad man finder i naturen. Det synes jeg er en genial idé, fordi så får vi rimelig værdifulde data. Der er adskillige amatører, der har fundet alt muligt spændende og sjældne arter i Danmark. Så det skal man bare gøre, synes jeg. Hvis vi så kigger lidt længere frem, sådan, kan vi forvente andre fund, som du forestiller dig, der vil kunne gøre eller vise dig tegn på, at naturen i hvert fald på det her sted er ved at få det bedre? Ja, man kan helt sikkert, der er helt sikkert, nogle arter, som man kunne forvente vil dukke op her, grundet hvordan mosen ser ud, som kunne være rimelig specielle og sjældne. Der er faktisk også nogle potentielle nye arter fra landet, der også kunne dukke op her stadigvæk, som også lever i moser i lande omkring os og sådan noget. Og givet at det er sådan en rimelig højkvalitetsmose, så kunne det jo godt forekomme, at det kunne ske igen. Men hvem ved? Nu er der jo ingen tvivl om, at med den alder du har, er der nok ikke så mange af dine kammerater, der deler din interesse for edderkopper. Men du kunne måske lidt fortælle om, hvad din baggrund er for den interesse. Jamen siden jeg var lille, der har jeg jo altid haft en eller anden dyregruppe i hovedet. Og det er både fisk og krybdyr og
dinosaurer og fugle og whatever. Men så er det også blevet til smådyr inden for de sidste 4-5 år eller sådan noget. Insekter og edderkopper. Og jeg fandt jo ud af, at det var sådan en rimelig tilgængelig hobby, fordi at det er jo rimelig nemt at finde insekter og edderkopper. Altså de er overalt. Du kan finde dem i dit hus, og du kan finde dem i din have, men du kan også tage ud i nogle fede naturområder og finde nogle meget specielle arter. Der er enorm diversitet inden for den gruppe, så der er masser at se. Jamen, Johan, jeg vil sige tak, og så lukker vi af fra